Hold kæft, hvor er det dumt, mand. Hvor er vi dumme, mand. Hej og velkommen til en ny undervandsjagt video. Den her gang og den her tur, der var planen, at vi skulle ud og se, om vi kunne skyde noget andet end fladfisk. Vi skulle ud og skyde pelagisk fisk, fordi det har vi stadigvæk ikke gjort. Det er det eneste, vi kan. Ja. Stadigvæk. Så det var dagens mission. Vi har aftalt med vores gode kammerat Thomas, han vil gerne med ud. Han fra Aarhus, så vi vidste, at vi ville gerne på jagt i Jylland. Så vi ringede til vores gode ven Jesper Abel op fra Limfjorden og spurgte ham i forhold til forhold og så videre, hvor kunne det være muligt at tage hen. Jesper sagde, baseret på den fralandsvind, der har været, så kunne det være muligt at tage til Hanstholm, hvor der langs molen er sådan en lille hul, hvor multerne ligger og trækker forbi. Så vi tænkte, det er perfekt. Vi var fuld af optimisme, da vi kørte herfra kl. 7 om morgenen afsted til Aarhus. Vi samlede Thomas op. Let's go! Ja, nu kører vi. Nu er der ugejagt. Kan du være den? Så det går. Og så gik turen ellers bare direkte til Hanstholm, godt nok lige med et stop ved Sunset for lige at få noget frokost for at fylde maven op. Hej. Velkommen til en ny video. Vi er på vej til Hanstholm. Vi regner med, at vi kører til Hanstholm nu her. Vi har jo kørt i 5 timer nu. Klokken er godt op eftermiddagen, og vi er ankommet til Hanstholm. Vi har Thomas med, vi er fuld af optimisme, og vi er bare klar til at komme i vandet, fordi nu skal vi ud og skyde noget andet end fladfisk. Dæmning? Jo, han tager dæmning, et eller andet, der skulle være et hul, hvor man kunne kigge igennem. Det er nok det, må være den her, jeg skal hul, det må det. Molevej. Vi skal have noget. Og sådan, velkommen til Vestkysten, mand. Er du klar deromme? 100. Det er mega fedt det her. Det bliver skide godt, mand. Vi var så klar, men det gik slet ikke, som vi har regnet med overhovedet. Det er det hul der. Det er lige præcis det hul, han snakker om, de går igennem. Okay. Så vi skal bare lægge os på hver side. Der er ikke mere end en meter dybt, og jeg vil antage, at baseret på bølgerne, vi lægger os derover. Det er planen. Og så kommer de igennem. Ja. Og så skal vi lægge klar. Skal vi lige ud og kigge? Og sigten er bare forfærdelig. Der er ingenting at se. Det var faktisk ikke særlig godt. Det var det nedslået. Nu er jeg b-rollet. Jeg har lige været i gang med b-roll hele vejen ud af molen her. Det er godt. Vi smutter herfra nu. Det går i kraftet med igen, mand. Du må prøve at kigge dernede, mand. Der er kun grums. Der er ikke meget at gøre. Der er sgu da ikke meget ved, mand. Så vi kørte tværs over landet hele vejen til Hanstholm for at møde 10 cm sigt. Vi kan ikke filme under vand på grund af sigt. Der er ikke noget bedre, end at forsøge at lave en undervandsvideo med 20 cm sigtbarhed. Så vi hoppede ind i bilen og vendte om og kørte tilbage mod Mors og lå egentlig bare kørt lidt tilfældigt rundt for at se, hvad fanden gør vi? Jeg kører den her vej. Jeg aner ikke, hvad vej jeg skal. Nu kører jeg til venstre. Nej, vi tænkte bare, altså, den her uvejagt-video, den kan vi så godt glemme, fordi det her, vi kommer til at lægge bare 2 rundt. Og herfra så startede kampen sådan set med at finde ud af, hvad skulle der nu ske? Så god en dag. Prøv at se vejret, ikke? Det er så lækkert, ikke? Og vi kørte hele vejen fra København over og hente sammen med vores superekspert herovre og kørt hele vejen videre op til Hanstholm. Hold kæft, hvor er det dumt, mand. Hold kæft, hvor er det dumt, mand. Hvor er vi dumme, mand. Vi skulle bare være blevet i Aarhus. Du ved med sigten på Sjælland lige nu, den er bare spidsen. Ja, der står bare 10 meter sigt på Sjælland, 10 meter sigt på Djursland, 10 meter sigt i Aarhus Bugt, 20 cm sigt i Hanstholm. 10 cm, tror jeg. Det var bare lort. Ja, det var ikke sandt. Det må du faktisk gerne. Det var lort. Thomas han tog telefonen og ringede til en anden livlin, han kendte, som også var det kendt i lokalområdet. Ja. Okay. Thomas han er ved at fikse her bagved. Tusind tak, du er konge. Ja. Hej. Okay, hvor skal vi hen? Mors? Jamen altså, han foreslår, at vi kører mod Glyngøre. Okay, vi kører mod Glyngøre. Det er bedre bud end alt, hvad vi har. Ja. Det kan jo ende med at blive den første UV-jagt-film, hvor der slet ikke er UV-jagt i, fordi det egentlig bare indeholder, at vi kører rundt i Danmark. Man ved aldrig. Det blev en sightseeing-tur i stedet for. Er det en anemone, det derovre? Ja, det er skønt at gå over og kigge. Prøv at se en bro. Der er en bro!
Så nu var planen ikke længere at skyde pelagisk fisk. Nu skulle vi ud og se, om vi kunne fange hummer i Limfjorden. Nu satser vi på, at Limfjorden, den er mere... Der er bedre sigt i Limfjorden, end der er heroppe. Vi havde heldigvis hummergrej i bilen, fordi for nogle uger siden havde Kasper været i gang med at lave hummergrej til os, så vi havde alt udstyret klar, det lå i bilen. Så det var heldigt. Sådan noget garnbøje, lille anker, forbinder med noget snor, 6 meter armeringsjern, og så selvfølgelig en hummer måledels. Og vi besluttede os hurtigt for at sige, yes, Glyngøre, hummer, det er planen. Nu kan vi endelig komme i gang med at lave den her undervandsjagt-video. Altså, jeg stemmer for, at vi gør det. Ja. Så vi fik klædt om. Så står vi ved Glyngøre. Hanstorm kunne ingenting. Vi kunne ikke se en skid. Der var ikke noget som helst. Så i stedet for, så tænker vi hummer. Og heldigvis, så har vi taget Thomas med, som aldrig har gjort det før. Så vi tager ud. Her, Thomas. Værsgo. Og se om der er en hummer eller to derude. Og vi har en time, 2 max, inden det er mørkt. Forhåbentlig god sigt. Det er der ikke. Det er Limfjorden. Det er ikke god sigt. Og jeg håber også, vi kan høre noget på det her, fordi det bliver så helvede til. Så min ven her, jeg ved ikke, hvad den kan. Vi fik gjort kameraerne klar. Vi fik gjort de her bundkameraer klar. Vi havde kamera på masken. Vi havde håndholdte. Vi havde alt klar. Jeg fik sgu ikke lige vist de finderne i sidste video, men her har vi dem sgu. De er en del kortere, og det var jeg fucking glad for, fordi de gav mig ikke kram sidste gang. Det var så her en endnu større katastrofe indtraf, fordi da vi kom hjem og gerne ville se materialet næste dag, så begyndte vi at samle kameraerne ind. Vi havde jo kameraer på alle mulige forskellige ting, og vi kunne se, at der manglede kamera. Vi manglede en parlens og en maske. Og det mærkeligste var, hvor fanden kunne det her kamera være han? Fordi vi tjekkede alt. Jeg tror, jeg lader min strammer ned i min sko, fordi jeg var faktisk smart. For en gang skulle jeg have tænkt på. Ja, nu er så bare næste skridt, det er, hvor er min sko? Kasper han gik rundt med lygte og lyste under bilen, og altså alt var tjekket. Vi havde bare ikke fået vores kamera med. Og nu var vi jo kørt hele vejen tilbage til Sjælland, og vi vidste, at kameraet på en eller anden måde lå helt oppe i Glyngøre. Så herfra, der startede der en ny kamp, og det var kampen om at finde det forsvundne parlenskamera og Kaspers maske. Så det første vi gjorde, det var, at vi ringede til Thomas og sagde, Thomas, har du kameraet, har du masken? Han sagde, nej, det har jeg ikke. Men prøv lige at ringe til Superbrusen, der er deroppe. Det var den parkeringsplads, vi holdt der. Så vi ringede til Superbrusen. Ja, det kommer virkelig den der maske med kamera. Det ville være så fedt, hvis du gider gøre det. Tak skal du have. Hej du. Og fik heldigvis en sød ekspedient faktisk ned og kigge ned ved stranden for at se, om de eventuelt lige kunne ligge der imellem stenene. Det var uden held. Så googlede vi lidt, og vi fandt Glyngøres Facebook-side, og vi tænkte, okay, fint, og vi prøvede at skrive til Glyngøre. Der var heldigvis et rigtig fint community i den her lille by. Kameraet kunne stadig ikke findes. Vi sad her på Sjælland. Nu har vi sat i gang i et par ting, men man sidder bare her og venter og tænker, nej, hvor er det kamera? Og vi skal bruge footage på det, og vi har lige fået det her parlenskamera. Fuck, man. Der er ikke andet, vi kan gøre, tænkte vi. Så vi gik ind på UV-jagt Nordjylland og håbede på, at der var nogle UV'er fra egnen, som er medlem af gruppen. Vi skrev derinde, at vi har tabt vores kamera, vi har tabt vores maske, det er hernede ved Glyngøre, og er der nogen i området, der på en eller anden måde kan hjælpe os med, som vi kan finde det. Der var heldigvis en, der hed Martin, han skrev til os derinde, at han var lige 30 minutter fra, så han ville gerne drømme ned forbi og kigge. Vi tænkte, yes, fedt! Jeg satte mig og begyndte at sidde og kigge vores materiale igennem fra de forskellige andre kameraer, vi har med tilbage, for at se, er der et eller andet clue om, hvor vi eventuelt kunne have mistet det her kamera, hvor vi har tabt det henne. Og det var så her, jeg opdagede præcis, hvor kameraet var tabt. Fordi mens jeg sad og så alt det her footage her, lige da vi var kommet op af vandet, så på det her klip, der går Kasper, han går ind, han har egentlig lagt sin maske på flåden. Og da han så egentlig går ind og kommer til at trække i linen, kan man ligesom se her i de her frames, men sanden om ikke det er Kaspers maske, der falder ud af flåden. Så
Det er her. Jeg har ikke kommet ind, eller hvad? Der. Lige der. Fuck. Nej, jeg kunne sparke mig selv, mand. Nej, jeg kunne sparke mig selv. Sådan, så er den væk. Hold kæft en morgen, mand. I mellemtiden, så havde Kasper haft fat i vores familie, fordi vi har familie deroppe. Så han havde fået snakket med vores moster, som kendte en, der havde Glyngøre Camping. Og det var en frisk ældre dame, som straks, da hun hørte om det, syntes, det var en spændende mission. Så hun går så klar, og så gik hun ellers bare ned mod vandet. Susanne var på vej derned. Martin var på vej derned. Vi klippede lige det her lille stykke ud, så de ligesom havde mulighed for at se, hvor det var tabt. Nu er jeg i gang med at sende en videoklip af, hvor det hele er til en af dem, der ejer campingpladsen i Glyngøre. Så de kan hjælpe mig med at skaffe. Det går pisse godt her. Gode, mand. Så Susanne blev instrueret i præcis, hvor kameraet lå. Og Martin fra UV-Jagt Nordjylland, han var nu kommet ned til eftersøgningen og egentlig begyndt at sende os billeder af Susanne, der er ude og lede efter det her kamera ude i vandet. Det er deroppe lige nu. Der er ude at kigge der rundt efter det. Men pludselig, så får Kasper en besked med et billede fra Martin, hvor der står succes. Kameraet er fundet. Den er fundet! Den er fundet! I kombination af en 70-årig gammel dame og en UV-jæger. Prøv at se. Der! Nej! Okay, jeg er nødt til lige at skrive til Martin her. Hold kæft, det er konge. Yes, tænkte vi, mand. Ej, hvor er det vigtigt. Endelig. Skat, vi har fundet kameraet. Det kan jeg høre. Ej, Kan lige sende et billede? Kasper, så har vi en video. Ja, så er der en video. Nu kan vi lave den her Nu er video. der en video. Kameraet er fundet, så nu handler det egentlig bare om at få kameraet fragtet fra Glyngøre til Sjælland herhjem, så jeg kunne endelig have alle brikkerne til puslespillet, så vi kunne lave den her video. Og vi kan vise jer, om vi rent faktisk formåede at fange en hummer på de 1,5 time, vi var i vandet. Hey, jeg har fået en pakke. Sådan. Tak skal du have. Hej. Så har vi fået vores kasse. Nu er det bare hjem og åbne og se, om alting er intakt, og så skal den ud til Anders. Vores fortabte kamera hjemme. Hele vejen fra Thy til København og har været efterladt i vandet i Limfjorden. Heri skulle gerne befinde sig. Vores fortabte parlens med tilhørende maske. Det her er jo alt for fedt. Så nu kunne vi endelig vise jer, hvordan den 1,5 times hummerjagt, vi har brugt hele dagen på, hvordan den rent faktisk gik. Så prøv at se med her. Så. Har du fundet den? Ja. Der ligger et bildæk. Den er inde i bildækket. Vil du sætte den tilbage i bildækket? Ja. Thomas? Ja? Du har ikke fanget nogen hummer. Fordi du er en pivskid, og du render ind tidligt, og efterlader os
være derude i mørket, helt alene. Er det rigtigt? Ja. Anyway, du kan få den her, og så kan du måle hummer, og så kan du få, hvad vil du have, blå eller rød? Jeg tror, jeg tager den blå her. Værsgo. Og så Hvor stor er den fanget? Stort nok, det var mindre end den her. Det var for lille. Den her, det er 87 mm. Jeg fik ikke nogen 0-tur, og det synes jeg virkelig er det. Ja, det var en god aften. Det er faktisk også en anelse kølig i betragtning af, at det kun er midt i oktober. Og der har været 22 grader hele dagen. Ja, det kan vi ikke klage over. Anyway, nu går turen tilbage. Vi skal lige smide ham af i Aarhus. Når vi har gjort det, så er det sydover, og så er det tilbage til Sjælland. Og så, ja, og ellers så ses vi i næste video, hvor det endelig bliver nattejagt, håber vi. Satser vi på. Kondo, håber de trummer hende i år. Vi venter en længsel på det der nattejagt. Havørder i et væk og pikvar, og jeg har hørt så mange rygter. Nogle gange så er undervandsjagt jo en kamp. Og det får vi da i hvert fald også lige slået fast på den her video. Der er sygt meget udstyr, man skal have med. Der er rigtig meget forberedelse. Der er vind, vejr, sigt, alle de her ting. Så det kræver noget mere end bare lige at hoppe i neoprenvagten og så hoppe i vandet. Vi har stadigvæk optimismen. Som Kasper lige nævnte, så i næste undervandsjagt-video, der tager vi på nattedyk for første gang. Vi blev inviteret på nattedyk helt tilbage på Langeland, da vi var til Langelands Cup, af Jesper Kondo og Jesper Nordin. Så de har lovet os at tage os med os ud, og det glæder vi os rigtig meget til. Her er planen også, at vi skal se, om vi kan skyde noget andet end fladfisk. Så vi krydser fingre og håber på, at det bliver i næste video, at det kan lade sig gøre. Med det sagt, så tusind tak, fordi I så videoen. Selvom det var den UV-jagt-video, hvor vi nok har været mindst i vandet, så håber vi rigtig meget, I kan lide den. Hvis I kunne, så giv den et like. Og hvis ikke I har gjort det, så subscribe til vores kanal. Som sagt, så kommer vi til at lave noget mere af det her. Næste gang bliver det nattedyk, hvor vi forhåbentlig kommer til at skyde andet end fladfisk. Vi må se. Subscribe til kanalen i hvert fald, hvis du har lyst til at se det med. Og ellers så er der sgu ikke så meget at sige, end vi håber rigtig meget på at se jer i næste video. Hej med jer.